Så har vi de fem hurtige med Mina Mumi, som er fuldtidsstreamer. Yep. Dejligt, du er kommet. Mange tak, fordi jeg måtte. De fem hurtige, det er fem spørgsmål, som du så kan svare på efter bedste evne. Yeah. Ja. Og eftersom vi sidder i juletøj, så lad os blive lidt i det område. Yndlingsjulefilm gennem tiden, hvad er det? Altså, jeg kan rigtig godt lide Polarexpressen. Den er god. Ja. Den er en god tegnefilm. Og så Home Alone. De to er enige hjemme. Den er god. Den er sjov. Etteren, Home Alone? Ja, nej, etteren selvfølgelig. Den originale. Men der er kommet 22 af dem. De nye er de dårlige. Det er den originale. Det er den eneste rigtige. Ja. Ja. Yndlingsstykke julemusik nogensinde? Det må være Jesus og Josefine. Den er også for julekalender. Ja. Den er rigtig god. Den er altid på min playliste. Og så kan jeg også godt lide Santa Baby. Ah, den er også god. Den er også rigtig god. Ja. Det er sjovt, fordi det er også en julekalender. Det er noget med, at de sætter sig sådan virkelig fast og går indtryk. Ikke? Fordi så du følger hører man dem her, hver dag. Igen og igen, og de spiller dem i radioen. Men den anden der, det er også meget sjovt, fordi det er sådan lidt en gammel klassiker. Ja, det er en gammel klassiker. Ja. Det er ikke en af de nye. Nej, de nye. Det giver ikke den samme. Jeg tror bare, at jeg personligt ikke rigtig meget går op i den der nostalgiske følelse, at man husker på, når man var lille, alle de gode minder med juletid og familie og hygge og gaver. Og, ja. Ja, og det er bare sådan noget, det minder en om. Nu bevæger vi os ind i noget, som er sådan lidt mere tidsløst. Okay. Nemlig yndlingsapp nogensinde. Altså et spil, eller? Du ved, det er jo op til gæsten. Jeg kan fortælle dig, at vi har haft alt fra MobilePay til YouTube til Instagram. Jamen, det må nok være noget Disney Plus. Disney Plus? Disney Plus. Ja, det må være Disney Plus. Jeg elsker Disney Plus. Jeg ved godt, den er ny, men jeg elsker Disney Plus. Og have alle sine yndlings Disney-film samlet et sted. Fantastisk. Disney Plus. Ja, det var min yndlings. Du er meget Disney-agtig, ikke? Jeg elsker Disney. Jeg elsker det lyser det ligesom igennem. Nej. Det er ja. Elsker den. Yndlingsspil gennem tiden, jeg ved det godt. Ja, det er Kingdom Hearts. Og jeg ved godt, det er Disney igen. Men Kingdom Hearts er fantastisk. Men det er også igen den nostalgiske følelse. Jeg har spillet det, siden jeg var helt lille. Det var en af de første spil, der virkelig satte præg på mig. Og jeg elsker de spil. Altså, jeg har lige fået flere i min chat til at spille. Der er to i min chat, der lige har købt det og er gang med at spille det nu. Fordi man kan få det på PC. Før var det en PlayStation Exclusive. Ja. Så ja, elsker Kingdom Hearts. Og et spil, du stadigvæk kan finde på at hive frem? Hele tiden. Altså, jeg kan ikke lide det. Det er sådan en ting, hvor jeg køber dem alle sammen. Jeg samler på dem. Jeg skal have alt, der har med Kingdom Hearts at gøre. Jeg samler på det, og jeg kan ikke låne det ud. Nogle spørger, kan jeg låne det? Nej, du kan ikke. Hvis jeg får behov for at spille det, så er jeg nødt til at have det tilgængeligt. Jeg kan simpelthen ikke låne det ud. Sidste spørgsmål i rækken af de her fem hurtige, det er yndlingsgadget. Altså yndlingsstykke elektronik af en eller anden slags. Må jeg sige min PlayStation? Det må du gerne. Jamen, så min PlayStation. Ja, altså ja. Rasmus Bo, han var så flæbet, så han sagde sin Tesla. Nej. Nå jo, det har vi jo alle sammen. Ja, nå ja, selvfølgelig. Den står dernede. Ja. Ja, den kan jeg ikke tage med ind. Nej, det kan du ikke. Men din PlayStation? Ja, jeg må nok sige min PlayStation. Altså, nu har jeg både en 1, 2, 3, 4 og en 5'er. Du er en af de heldige, hva'? Ja, jeg er en af samlerne. Ja. Ja. Nå, han var også en af de heldige, der har fået fat i 5'eren. Det er rigtigt. Ja, jeg fik den på dagen, de blev released, for jeg havde ikke noget at købe den inden. Og da de blev released, så sad jeg, min bedste veninde og fjallefar sad klar på nettet og var i gang med at prøve at logge ind for at sørge for, at jeg kunne få en PlayStation 5. Nå, så de hjalp dig faktisk? Ja. Så det var ikke, fordi de skulle have en? Nej, det var for, at jeg skulle have en. Du var bare sådan allieret dem alle? Ja. Du logger ind, ja, du logger ind. Jeg tager Bilka, du tager Whoopty, du tager den her, og så havde vi alle sammen en i kurven, og så fik jeg så klaret den selv. Den her gave, ikke også? Den er til dig. Okay. Men så seerne derude, I kan vinde over på Pixel TV's hjemmeside fra i morgen af, når indslaget bliver lagt op med de fem hurtige, som vi lavede tidligere. Så nu må vi se. Jeg håber, du kan lide den. Det er noget, som er sprit nyt og lige er kommet på markedet, kan jeg fortælle dig. Yay! Ja! OnePlus Buds set 2 Pearl White. De er sprit nye og lige kommet på markedet. Mm. Og så er det ligesom hørt en lille fugl, som var der selv synge om, at du havde en OnePlus. Ja. Så tænkte jeg, at det er den perfekte gave til dig. Ja, tak. Det var så det er lidt en rigtig god gave. Det er en sindssygt god gave. Ja.